Ved de forskellige aldersgrupper overhovedet noget om hinanden? Vi har fået to ældre til at snakke om de unge i dag, og om dem selv i deres ungdom. Samtidig har vi også fået en ung til at snakke om de ældre i dag, og om hvordan han tror det var at være ung for 60 år siden. I studiet har vi to ældre. Birte. Birte bor i Rensholmsminde og nyder at have naturen og vandet tæt på. Hun elsker at se anemonerne springe ud. Palle er uddannet ingeniør. Han har arbejdet med blomster hele sit liv. Han er pensioneret nu, men er rigtig dårlig til det. Han elsker at arbejde. Han elsker at cykle og cykler også i en cykelklub. Og så elsker han masser af historiebøger. I studiet har vi også stereotypen af en ung dansker, Thomas. Thomas er 16 år og elsker hiphop og fodbold. Han hader alt fra naturen, undtagen kød. Han elsker kød. Det første emne er mad. De unges madvaner i dag bærer præg at det skal være hurtigt, og det skal være nemt. Og det gør ikke noget, det koster noget. Det er ikke sådan, at man er sparsommelig med sin mad. Men det jeg ser, det er, at man tænker ikke meget over, hvad maden den indeholder. Man skal bare være føle sig mæt. Jeg tror, at de spiste meget mere kedelig mad dengang. Og jeg tror ikke, de fik lige så meget frugt og sådan noget. Jeg tror bare, det var kartofler og kød. Ja, man læser jo om, at de er ikke for gode. Altså, det skal gå for hurtigt, og man tænker ikke over, hvad det er, man spiser, og hvis man er i byen, så er det måske ikke så sundt, det man spiser. Men jeg tror da egentlig, at der er mange unge, der er ops på, at de skal spise sundt, i hvert fald når de er hjemme. Og så i dag, jeg tror bare, at de får sådan noget forældrepleje eller faktisk noget, hvis de er pensionerede eller hvad. Uddannelse og arbejde. Vi havde en snak i går med Jasmin om, at ja, hun kan sgu ikke rigtigt. Og hvad skulle hun bruge af det, hun lærte. Og så måtte jeg sidde og høre, indtil jeg så kunne replicere lidt og sige, at det er jo ikke specifikt det, du lærer i skolen. Du må lære en grunduddannelse, og for du har alle muligheder for at tage de uddannelser, der er. Det er jo helt markedet. Jeg tror meget, at de bare skulle gøre, hvad deres forældre de skulle gøre. Altså, hvis deres far var landmand, så skulle de også selv være landmand. Smid. Jeg synes, at vi har mange flere muligheder i dag. Altså, de unge har jo mange muligheder for at vælge i dag. Men der er jo også så mange muligheder, så det måske godt kan blive lidt svært at slå ned på, hvad vil jeg egentlig være? Jo, de gør nok. Jeg tror, man gør nok ud af det, men det er jo ikke altid. Det er jo ikke altid, det rækker. Det er ikke altid tilstrækkeligt. Tøj og mode. Hvis man bare kigger her i studiet, så er der jo en varietet, som afspejler de forskellige menneskers syn på og klæde sig, simpelthen. Det skal være behageligt, det skal være billigt måske også, ja, tror jeg også, så man har råd til at skifte ud. Jeg synes, det er kedeligt tøj, de har, men jeg tror måske, det er noget, de har fra den gang. For gamle dage, altså de har beholdt deres stil lidt fra den gang. Jeg synes, det er meget ens form farve, ens farve alle sammen. Du har kun sort tøj på næsten bagfor. Nej, det er sådan meget gråt og brugt. Ja. Nej, jeg tror, de havde 2-3 sæt tøj, man brugte. Og så var der om at passe på det. Ellers så skulle det lappes. Mange, der bruger rigtig mange penge på tøj. Jeg har lidt svært ved at se, hvorfor, ja, og frisør, hvorfor man skal have farvet sit hår i en bestemt farve, og det skal stride på en bestemt måde osv. Vores datter havde da en skolekammerat, der snublede i sådan en lang lænke, og hans knæ vred 45 grader ud til siden, så det var afsindig smertefuldt. Og det forfulgte ham jo også videre hen i ungdommen. Og det var altså fordi, han skulle gå med sådan en lænke og sine hængerøvsbukser.
Jeg bryder mig ikke om dem, der får operationer, større bryster og mindre bryster og så videre. Det fatter jeg ikke. Og det bliver jeg også lidt sur.